Hesi årene av Folketinget har Janarflokkeren skipa for flere rådstøvner, både i Danmark og i Førjun, og i dag gjørs ikke flere enn 13 omfattende kanningar og greiningar av alle mulige samfunnslige virkskiften. Og i flere føren har disse kanningar og greiningar vært gjennom flott mørkene. Til dømes gjør du denne store kanning av hva danskar halda og vita om Førjar. Du kjenner sikkert, man kommer til Danmarkar, og fordamannar nekver, og vitanen om Førjar løytel. Og det var akkurat det som denne kanningen eisne visste. Hon fikk nekva omrøvi i danskare presse, hon ble nekva omrød i Folketingssalen, og hon førde til at det nå framlagt nytt tilfær om Førjar til den danske folkeskolan. Jeg har selv vært vidt å gjøre dette tilfæret, og her sørste til dømes hva danske nærmengar nå lærer om førest gründerdrap. Noget som fylder rigtig meget i pressen, både i Danmark, men ikke mindst andre steder i verden, England, Australien, Tyskland, alle mulige steder, det er hvalfangsten på Færøerne. Der har været kampagner, massive kampagner imod den færøske hvalfangst i årtier, men den bliver ved med at fortsætte, og der er mange, der spørger sig selv, hvordan kan det være, at sådan et lille land som Færøerne bliver ved med at modsætte sig de meget stærke protester, som kommer fra alle mulige steder fra. Men det er fordi, at vi mener, at vi har en god sag. Altså vi mener, at helt reelt, så må man se på, når der ligger et stykke kød på en tallerken, så har det kød en historie, så eller så. Hvis du har en gris med skinke for eksempel på en tallerken, så er der en historie bag den skinke. Der er en gris, som er født i fangenskab, som er opvokset i fangenskab, som bliver slagtet i fangenskab. Og hele hans liv lever han i fangenskab, og så spiser du skinken. Når det gælder kylling, det er det samme. En kylling bliver født i fangenskab, har ikke noget værdigt liv på nogen måde, og bliver så solgt i supermarkedet. Køer, det er det samme. En hval lever sit frie liv på det åbne hav, og så svømmer en flok nogle gange tæt ved ind til en færøsk strand, og bliver så drevet ind mod stranden. Den bliver ikke berørt med nogen skarp genstand, før den er svømmet helt op på sanden, og så bliver den så slået ihjel på et splitsekund med en lille lanse, som bliver stukket ned i rygmarven. Det vil sige, den pines ikke. Den lever et liv i frihed, og så bliver den slået ihjel på et splitsekund. Problemet er selvfølgelig, at man kan se blodet, der flyder fra hvalerne, og man kan se de store dyrs dødskramper. Og det er jo fantastisk godt tv, altså en blodfarvet sø, hvor en hval i dødskramper slår vandet op, og mændene, som er til det her grønnedrab, bliver nogle gange farvet helt røde i ansigtet af hvalens blod. Det er jo fantastisk tv, og derfor vil det altid være en god salgsvare, og man kan altid få kampagner stablet på benene på baggrund af de billeder. Men altså, realiteten er, at på slagteriet er der også blod, på slagteriet er der også dødskramper. Man kan bare ikke se det. Man kan kun se bøffen, som ligger i supermarkedet. Og så derfor, vi mener helt klart, når det gælder dyrevelfærd, så er det langt mere etisk, langt mere moralsk rigtigt at spise hvalkød, end at spise en kylling for eksempel. Det er en svær historie at fortælle, men vi mener, det er en rigtig historie, og derfor fortsætter grønnedrabet. Vi mener, vi har en fulde etiske, moralske ret til at gøre det. Så derfor fortsætter det, men kampagnerne, det ved vi godt, det vil aldrig standse, så det er en evig kamp.